Så er vi kommet op, hvor jeg har planer om at være i nat. Det er halvregn og skyde. Men har ikke et øje af den radiomast eller kommunikationsmast. Jeg troede udsigten var bedre heroppe, men det er den ikke. Så det bliver bare lige en video sådan her rundt her. I de smukke, skønne fjelde, man har kørt i. Ja, det er jo sådan set bjerge jo. Der er. Og der er jo forbavsende meget sne. Stadigvæk heroppe. Og det er ægte havvand dernede. Hvor vi kan se skibene ligger. Jeg holdt dernede og spiste frokost. Det var ikke ved at råbe højere for. Men altså, det var fint nok. Der var en autocamper. Som en norsk stor autocamper. En 3-aksel. Som synes, at man vasker op. Eller jeg ved ikke, hvad det er lavet. Men alt er skråvand. Og det var ikke bare 1 liter. Det var mange liter, der blev lukket ud. Den blev bare stille og roligt. Direkte på jorden. Og ja, jeg ved godt, jeg lever på den her måde her med at køre. Men jeg bruger cirka 0,8 liter vand på at vaske op efter mit mad i løbet af dagen. Og de har brugt, hvad jeg bruger på næsten på 14 dage af den sø dernede. Jeg tror ikke, jeg kan gå hen og tage billeder af det. Det var for provokerende. Men jeg kan fandme godt forstå, at folk, kommuner og private og alt muligt andet, siger nej til autocamper, når man holder og lukker ud på den måde af gråvand hele tiden. Eller hele tiden, det er jo forkert sagt. Men et gæt er nok, at I har lukket 10 liter vand ud på, hvad jeg sådan kunne se på jorden. Og det gør mig altså bare ikke. Og sådan er det. Nå, jeg troede, den her sti her, jeg vender lige rundt. Jeg troede, den her sti her, den førte mig op til radiotårnet. Men det er deroppe lige der bag træerne. Men det ser ikke rigtig ud til det. Så jeg må nok ofre mit korpus og bevæge mig tilbage. Fordi jeg skal ikke ud og lege bjergbestiger i det her. Jeg skal ikke den vej ud og lege bjergbestiger. Ikke mere. Men her bliver jeg til i morgen, eller efter hvordan vejret er. Og ellers så triller jeg mod Troldestien. Der kunne jeg godt tænke mig at bruge 2 dage og køre det over og være i det område der. Og så ellers så går den over mod Molde, og så bliver det jo så Atlanterhavsvejen. Jeg kommer på. Og der skal jo altså også bruges lidt tid. Men det er dejligt. Sidst der kørte jeg, det er jo så, hvad var jeg fandt ud af? 13 år siden, da jeg kørte den på motorcyklen. Der rejste man bare lige igennem, fordi jeg ikke havde tid til at bremse op. Jo, jeg havde jo tid, og jeg var der også stoppet op.
og fik nyt det. Men jeg kørte det igennem på en dag. Nu vil jeg bruge 2 eller 3 dage på det og nyde Atlanterhavsvejen, som er vanvittigt smuk. Og ja, så må vi jo se, hvad vinder ved at sige derefter. Og jeg er kommet med i Dansk Vandrelaug her, fordi det går op ad bakke her. Så jeg kommer ikke ud at gå min særlig lange gåtur i dag. Fordi det siger mit ben nej til at gå i sådan noget her. Selvom det er blevet bedre mit højre ben. Så det ærger mig lidt, fordi der er jo godt nok smukt heroppe i det her område. Men her har står en lille mast og hygger sig. Der er nok nogen, der bliver ked af, hvis man kravlede op i den. Men det kunne da være meget sjovt, hvis man var lidt yngre. Så men godt nok står der en lille generator inde og laver strøm. Det virker da lidt til det. Inde i det der hus. Der er noget udstødning deroppe. Men fantastisk smukt det her område her. Det må jeg nok sige. Næsten synd solen ikke skinner. Ui, har jeg punktet. Så fandt jeg det. Så skal I se. Nøj. Fy for satan, den vil ikke gå lige ned der. Det er synd, man ikke har en teleskopstang på. For det går godt nok ned ad bakke lige der. Der skal jeg ikke ned eller hen tættere på. Og ryge på røv og albuer der. Vi går lige 2 meter længere tilbage. Og så må vi lige tage udsigten der. Men prøv at se, hvor smukt det er. Tænk sig, hvis man kunne se solen. Hvor langt man kunne se. Det er ren juice. Og så er der kraftedet med en, der står på. Jeg er ikke helt lige blevet venner med det her kamera endnu. Der. Der står man fandme slukker smøger. Ja. Sådan. Men hvis det er solskin i morgen, så går jeg herop og kigger en tur igen. Og så får I et nyt billede. For det er smukke punkt. Hej så længe. Nu er klokken, hvad det hedder, 9:30. Jeg er trisset videre på min rute. Det har været regn med 10 minutters mellemrum mellem byerne. Ej, jeg tror, jeg var oppe på at have en hel time på et tidspunkt i går, hvor der ikke var regn i træk. Men jeg kører fra mit udsigtspunkt nu her, triller ned ad en lille norsk fjeldvej, kører over mod Trollestien. Jeg havde håbet på, at jeg kunne få det i lidt sol af det, men de næste mange dage er det overskyet med byer. Så pt. kører jeg derover af og kigger og ser, hvad jeg kan finde af små seværdigheder og et eller andet, om der er noget
vandrestier i en meget let kategori, så man kunne komme lidt op og gå på fjellene i en sikker format for mit vedkommende. Men ellers er det Troldstien, den kommer til at stå på, og det bliver nok i morgen, at jeg prøver at få startet den tidligt op, så jeg kan bruge en god del timer på den. Komme ud af bilen og komme op på de forskellige seværdigheder og udsigtspunkter og de ting og sager. Men nu vil jeg lade kameraet køre ned igennem her. Den her lille fjeldvej her. Og så kan I nyde naturen. Welcome to Civilization.
Så er jeg kørt lidt videre. Og er nu på vej op mod Troldstien og dens seværdigheder. Jeg har siddet i regn, og lidt mere regn, og lidt mere regn, og skyer, som der kan ses. En enkelt en af dem, og de vil ikke drive ned i hovedet på jer derhjemme. Men jeg er endelig kommet hen nu her, hvor det kun er skyet, og solen den er sådan halvt ved at tit frem. Og var derhen af. Nu kan jeg simpelthen ikke vente mere. Nu måtte jeg tage den bære eller briste, når jeg kom herop. Jeg havde som sagt ikke lyst til at tage Troldstien i regnvejr. Jeg ville godt ud og gå på diverse seværdigheder og se og tage nogle billeder og noget film. Så jeg valgte at køre lidt videre. Jeg var nede og lade og valgte at køre videre. Og har nu fundet det her fantastiske, smukke sted med sne op på fjellene og en fantastisk smuk fjeldside, hvor vi har man kan lige skimte ind i resterne af frost, der er kørt ned igennem, der er tørret ud nu. Og ja, der er dyrerør her, eller hvad hedder de der dyreriste i vejen hernede der. Det larmer lidt, men der er så mange biler der ikke igen. Og ellers så kan man se banen inden for byen, hvor jeg holdt og lavet. Jeg skriver lige navn. Jeg kan ikke huske, hvad den hed. Jeg skriver navnet på videoen. Men der kan man komme op med en gondolen på det punkt deroppe. Da jeg var derinde og lavede der var det godt skydet, så jeg valgte ikke at tage det op. Jeg så heller ikke, hvad prisen var. Der var triathlon i byen, så jeg var bare lige rundt og kigge hurtigt og gå videre. Og kørte lidt ud fra byen og fandt udløbet fra en af elvene, hvor jeg lige fik et bad. Og så valgte jeg at få lidt frokost og køre videre. Nu er jeg opfandt det her sted. Jeg var i syv sind om, hvordan jeg kunne holde og parkere nogle steder. Men nogle gange så skal man jo altså være heldig. Så er jeg helt væk fra syne fra offentlig vej. Så det er bare skønt. Så vi ses i morgen. Forhåbentlig, hvis det er tørvejr, til at jeg kan køre Troldstien og komme ud og se udsigtspunktet og forbi campingpladsen og tage billeder af troldene og hvad der ellers er. Og det lader ikke til, at der er så mange mennesker, turister endnu. Så gudskelov på det. Så til den næste video. Hej!